Velkommen til Freestyle Køreskole. Inden du skal til køreprøve, der skal du kunne gennemgå bilen sammen med den sagkyndige og svare rigtigt på nogle spørgsmål. Vi prøver først at åbne motorrummet. Det viser hvordan man gør her. Først trækker du i håndtaget herinde og løfter motorhjelmen. Tryk op på låsen herinde og åbner hjelmen. I nogle biler kan der være en stang, der skal sættes ned. Her bliver du bedt om at tjekke nogle forskellige ting ude. Blandt andet kølervæske. Det skal stå mellem minimum og maksimum. Sprinklervæske. Der skal bare være nok til din køretur. Og det kan man se på en lampe inde i bilen, der lyser, hvis der mangler noget. Bremsevæske sidder trælser op og bagved. Motorolie påfyldning sidder midt på motoren. Og man tjekker det ved den orange pind her. Pinden tages op. Tørres af med en klud. Når pinden er ren for olie, stikkes det ned igen. Og der kontrolleres, at oliestanden står imellem minimum og maksimum. Til sidst kan den sagkyndige spørge, hvordan man tjekker servostyringsolie. Det har vi ikke på bilerne, de er så nye, at det er elektrisk. Det er jo kontrollen af motorrummet. Så kommer det næste. Retslør. Det må der ikke være i nyere biler. Motoren skal startes, for der er gang i servostyringen. Forhjulet stilles lige, og der tages fat i rattet og drejes langsomt fra side til side. Og kontrollere, at hjulet følger rettets bevægelse øjeblikkeligt. Den sagkyndige kan spørge dig, hvad med højre forhjul? Det kan ikke kontrolleres, da vi ikke kan se det. Der skal du have hjælp til. Når vi så har gang i forhjulet, så kan vi lige så godt dreje det ud med det samme. Og tjekke, om der er mønster i dækket. Der skal være 1,6 mm mønster ned til sliden i kassen og ned i bunden af mønstret. Og her er jo rigeligt. Dæk og felt skal selvfølgelig være ubeskadiget eller pumpet op efter fabrikantens forskrifter. Så kommer støddæmperen. Dem kan vi også kontrollere, når vi står her. Det gøres på følgende måde ved at trykke ned her. Lad være med det, det laver buler i bilen. Bedste måde er at gå ind i bilen. Stille sig på kanten og lægge vægten i. Bilen må hoppe en gang og falde til ro, og så er støddæmperen i orden. Hvis du bliver bedt om at kontrollere dit bremselys, går du blot ind i bilen, trykker på bremsepedalen, lader den sagkyndige stå bagved og tjekker, at bremselyset virker. Kontrol af bremser i en bil. Vi har håndbremsen, og vi har fodbremsen. En håndbremse skal være mekanisk, det vil sige, at det er en stang eller et kabel, der går ud til baghjulet, hvor fodbremsen er hydraulisk. Når man starter sin bil, må fodbremsen trykke ca. 2/3 ind mod bunden og være hård første gang. Så du kontrollerer din vakuumforstærker, så slukker du bilen. Læg mærke til foden. Pumper 3 gange på bremsen. Der holdes et konstant tryk. Bilen startes og se foden. Den falder og laver tryk ud i den. Nu har du kontrolleret, at dine bremser er i orden. Du kan også blive bedt om at kontrollere katastrofelængde, og knappen sidder inde midt i bilen. Den tænder alle 6 blinklys samtidig, som skal kunne ses kraftigt i sollys. Yes. Næste punkt. Lyset. Foran på en bil skal der være 2 forlygter. Glasset skal være helt og rent. Lysstyrken skal være ens. Nu holder bilen med parkeringslys eller positionslys. Det skal kunne ses på 300 meters afstand, uden at være blændende, både foran og bagpå. Næste lys kunne være nærlyset. For at kontrollere det skal vi starte bilen. Drej lyskontakten over på nærlys. Så er vi klar til at kontrollere nærlyset. Nærlyset skal lyse 30 meter uden at være blændende. Og hvordan kan man tjekke, det er blændende eller ikke blændende? Man kan stille sig foran lygten. Der hvor lyskejlen rammer, det er ikke nemt at se i sollys. Der hvor lyskejlen rammer jeres ben, sætter I en finger. Hver gang du går en meter tilbage, skal det falde en centimeter. Så falder det 1%, som er lovets krav. Derudover skal det være asymmetrisk til højre. Vores fjernlys skal lyse 100 meter, og det må gerne være blændende, derfor vender ned ad hinanden.